Hej og velkommen. Den her lille film laver jeg, fordi at jeg ofte får rigtig mange spørgsmål om, hvordan man finder medlemsfilmene på YouTube-kanalen. Og jeg vil vise jer, hvordan man gør det her på min iPad. Og det samme er på min iPhone, men det fungerer på samme måde. Zoomer lige lidt ind her, så kan I bedre se. På min iPad går jeg ned og finder min YouTube-app. Og den ligger hernede. Det er ikke altid, det virker at køre på fra Facebook og alt muligt andre steder. Man går ind på sin YouTube-app. Det er det allernemmeste måde at gøre det på. Og den, der er størst succesrate ved. Så går man op i søgefeltet. Og så skriver man Berit Rosenfeldt heroppe for oven. Så kommer det alt det her op. Og så kan man selvfølgelig gå ned og vælge nogle af alle de her film, der er hernede. Men det, jeg gerne vil have jer til, det er at vælge på hele kanalen. Altså heroppe, I kan se 686 videofilm og 2550 abonnenter, sådan plus og minus et par stykker. Så trykker man heroppe, og så kommer man ind under selve kanalen, hvor I kan se det her flotte kanalbillede, og der kommer filmen også hernede under. Heroppe for oven. Der har man så et, der hedder start, video, playlist, fællesskab, medlemskab og kanaler. Og den kan køre sådan frem og tilbage, hvis man har en, hvis man gør det på telefonen. Så skal man sådan køre frem og tilbage for at finde de her menuer her. Og der trykker man på medlemskab. Og så finder den alle medlemsfilmen hernede, eller frøns, som den kalder den. Så ligger de hernede af. Alle filmene og download af de her forskellige tekster, ikke? Hvis I gerne vil have den her medlemstekst, så trykker I på læs videre her. Så kommer det derpå. Ja. I kan trykke på filmen her. Så starter filmen, ikke? Og så trykker man på film og trykker ned igen, så kører man tilbage her, ikke? På den måde, så er der forskellige, er det super nemt at finde ens medlemsfilm. De ligger herinde. Hvis man bare vil se alle de andre film, så kan man gå op under videoer heroppe. Så kommer alle filmene. Og man logger ind som medlem, så kommer medlemsfilmene faktisk også her. Det kan I se hernede. Der er medlemsfilmen fra sidste uge. Men når medlemsfilmen ikke er live nu, så er det heroppe i medlemskab, man skal finde. Man kan også gå ind i playlister, det er også en rigtig god menu at gå ind og trykke på. Så kan man gå ind og se alle de her forskellige playlister, der er her i. Og der er rigtig, rigtig mange playlister. Skal I se her. Jeg trykker på den der, så er der en, der har med hvad det hedder, jul hernede. Alle julekortene, ikke? Trykker man på den, så kommer alle julekortene for 2019. Jeg ved ikke, om jeg kan få det til at stå lidt større, det der. Så kan jeg bedre se, hvad der er der. Det tror jeg ikke, man kan. Det er åbenbart sådan lidt sjovt. Her er en, der hedder albummer. Det ved jeg, det er. Den her. Her er alle de albums, som vi har lavet. Sølvalbummet og minialbum og kameraalbum og nytårsalbum. Alle albummerne hernede. Både dem for medlemmer og dem for ikke medlemmer. Ja. Så det er sådan en lille YouTube-manual her, eller brugervejledning. Op og tryk på start igen, så er vi tilbage til det hele her. Ja. Men god fornøjelse, så ses vi i aften til medlemsfilm. Hej hej.